Hej alle sammen. Lige en lille kort video omhandlende Champions League-finalen. Jeg vil gerne lige få ChatGPT til at prøve at predikte kampen og høre, hvad den tror kampen ender. Så lad os lige prøve at skrive her. Lad os se her, om den siger noget. Kom nu for helvede, mand. Okay. Ja. I aften på, er en spændende kamp mellem de to hold. Som favoritter, selvom de har mistet. Gør de virkelig det? Går de ind som favoritter? Ja, det skulle godt være. Og i forudsigelser og odds. Optag supercomputer, hvad fuck er det? Giver PSG en 56,6% chance for at vinde trofæet. Bookmaker har PSG som favoritter med odds af givet bud. PSG offensiv styrke og Inters defensiv soliditet kun kampen ind med en smal sejr til PSG. Et realistisk bud kunne være 2-1 til PSG efter ordinær spilletid. Så den siger 2-1 til PSG. Jeg siger 2-1 til Inter. Så der er lidt forskel der. Vi ses. Hej.